Når der underskrives en kontrakt, bringer senioragenten altid en stak kontrakter. Han skynder sig for at mødes med udlejer og lejer. Udfyld adresse, lejeperiode, leje og depositum på de 3 kontrakter. Udlejer og lejer udfylder gentagne gange personlige oplysninger og underskriver derefter. Endelig er signeringsprocessen afsluttet. Han skynder sig for at mødes med en anden klient. Gentag den samme proces igen. En sådan underskrivelsesproces er så udmattende. På den anden side går rookieagenten sjældent ud. Hun afslutter underskrivelsesprocessen ved at trykke på tabletten. Hun fortalte senioragenten, hvorfor løber du stadig rundt for at underskrive en kontrakt? Med Rentpackage, jeg kan underskrive kontrakter uden at gå ud. Spar tid for mig, udlejer og lejer. Tilføj blot udlejerens og lejers e-mail. Vælg en kontraktskabelog. Hver gang du underskriver en kontrakt, bringer systemet automatisk adressen, lejeperioden, lejen, depositum, udlejer og lejers navn. En tilpasset kontrakt kan hurtigt genereres og sendes ud. Ingen grund til at installere software. Udlejer og lejer modtager e-mail, så underskriv bare. Endelig vil alle 3 parter modtage kontrakten, så er den færdig. Er det ikke let? Ingen grund til at udfylde information gentagne gange. Du har et smartere valg. Ejendomsadministrationsaftaleversion er tilgængelig nu. Rentpackage gør det nemt for dig at håndtere underskrivelse. Del denne bedre signeringsmetode med agentvenner omkring dig. Log ind nu for gratis prøveperiode. Lad os være en smart agent sammen. Velkommen til at kommentere og dele de problemer, du støder på, når du administrerer ejendomme og underskriver lejemål. Fortæl os også, hvilken funktion du kan lide mest.